Jeg skulle sige for min mor, at maden er færdig. Det er vel nok en lært dame, din mor. Tænk, hun læser 30 inskription på Almerianen. Far har skrevet dem. Nå. Værsgo. Farvel, farmand, og pas godt på dig selv. Husk at dreje hovedet til begge sider, når du går over gaden. Ja, det er det navn. Det er så svært at sige Sigismund med alle de æsser i. Jeg synes, de siger det hele lige. Så er det vist os to. Har man måske ikke hele sit liv fået at vide, at mænd er noget, man skal holde sig fra? Nå, og så får man pludselig besked på, at man skal gifte sig med en af dem. Ja, måske er de slet ikke så slemme, når det kommer til stykket. Charlotte, hvad hedder han? Det ved jeg ikke, og det interesserer mig heller ikke. Og det skal jeg også nok fortælle mine forældre, når jeg kommer til København. Jeg hader mænd.